Hvad vi ikke vidste, da vi gik i gang med det køb, og det skal man jo ikke grine af det her, det er jo, at Ramboline, altså den ene af elefanterne, også havde en ven, en bedste ven, en kamel. Kamelen hedder selvfølgelig Ali, og vi blev bibragt den vigtige oplysning, at det ville være forkert at adskille Ramboline og Ali. Derfor fik vi faktisk Ali med. Så når Dansk Folkeparti i anden sammenhæng har sagt, det blev Alis tur, så er det rigtigt. Desværre har Ali det ikke så godt. Og han var faktisk heller ikke bedste venner med Ramboline. Så det var nok ikke så god en handel, vi gjorde. Jeg var også faktisk lidt bekymret undervejs, når nu kamelen hed Ali, om Ny Borgerlig ville springe for aftalen. Det gjorde I ikke. Tak for det.